Velkommen til Søskendeguiden. Vi har modtaget en masse spørgsmål fra jer derude, så nu vil vi lave en lille Q&A. Vi har nogle spørgsmål her, vi vil læse højt og forsøge vores bedste på at give jer gode tips og tricks til, hvordan man er en god søske eller en dårlig søske. Hvordan undgår man at skændes med sin bror slash søster? Tag på viking-terapi-retreat. Det er meget godt. Lad være med at provokere og ikke være så stedig. Det handler om at være god til at kommunikere, ikke? At hellere snakke om, hey, når du gør det der, så bliver jeg ked af det. Lad os lige snakke om det, i stedet for at hive hinanden i håret og stille hinandens ting og sådan noget der. Hvordan får man sin lille søster slash bror til at hente slik for en? Man skal give dem præmier for det. Yeah. Hvis du henter slik til mig, så får du en hemmelig gave. Den virker hver gang, det kan jeg bekræfte. Yeah. Så løber de afsted, og så kommer de med slik, og så er man sådan, yeah, der var ikke noget. Hvordan låner man tøj fra en søskende, uden at de opdager det? Altså, min lillebror, han bruger jo størrelse 6-7 år tøj. Og jeg bruger sådan 10-12 år, så det, han opdager det måske rimelig hurtigt, hvis jeg går rundt med en trøje og går rundt sådan her. Man skal nok i hvert fald lade være med at tage for mange Instagram-billeder, så hun opdager det, tænker jeg. Hvordan er man en god søster slash bror? Min lillebror, han vil have sin vilje, uanset altså, hvad det er, om det er de mest dumme ting. Og, altså, hvis det ikke gør en noget, selvom det er lidt besværligt, så bare gør det. Det er faktisk ret sejt at bare sige, okay, den får du. Sidste spørgsmål. Hvad er det bedste ved at have søskende? Man har altid venner ved sin tid. Ja. Altid. Ja. Man er det alene. Man kan altid være sammen med nogen. Personligt er jeg vokset op som enebarn, men efterhånden har jeg ligesom adopteret forskellige venner til at være mine søskende. Og blandt andet har jeg to bonusbrødre, hvor at jeg virkelig har fundet ud af, at det er noget, der virkelig giver meget. Til ens familiefølelse og det der med at have hinanden og have en masse minder sammen med nogen, der er lidt yngre, og man kan lege sammen. Ja, jeg har både en storebror og en lillebror, og jeg synes, at det er virkelig fedt. Min bror og min storebror lærer jeg rigtig meget af, og min lillebror kan jeg lære rigtig mange ting. Og det synes jeg er virkelig hyggeligt at have lidt af hvert. Tusind tak, fordi I så med i vores guide i dag. Vi håber, at I fik en masse gode råd. Og så skal I selvfølgelig tage og se Far til Fire Vikingerne, og måske få lidt flere tips. Og måske nogle ting, I ikke skal gøre, og så lære lidt af det. Ja. Hej! Hej!